I dag er det farfars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikkert sig en gave får, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. For denne dag er også rar. For hjemme venter Olle Momse og Olle Bamse med chokolade og kage og dejlig chokolade og kager til. Og så siger vi hip hip. Nej, til slut. Når vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Gid Richard farfar længe leve må. Sine ønsker opfyldt på med dejlig chokolade og kager til. Skal vi så tælle? Skal vi tælle? Mor må hellere føre an, fordi far kan ikke åbenbart ikke teksten så godt. Skal vi sige, vi tæller 9 små og 1 stort. Hurra! Tillykke med fødselsdagen, farfar. Hej, hej. Kan du sige hej, hej, farfar? Kan du vinke til farfar? Han er i telefonen. Ja, det er godt, skat. Godt.